Hej dudes, det er Gamgen her, og det her er muligvis det bedste VR-spil, der nogensinde er udkommet. Velkommen til Half-Life Alyx, hvor jeg håber, at jeres dag bliver så fedt mere fint. Den er rigtig, rigtig god, og den skal kun til at blive bedre, fordi VR, det er lige mig. I ved det godt, ikke også? Det er derfor, vi er sjoveste på, og jeg bliver jo aldrig køresyg, når vi spiller VR, vel? Så det her, det skal nok blive super godt. Wow, den var tæt på. Okay. Det skal lige siges, spoiler alert, at jeg har aldrig rigtig spillet Half-Life-spillene. Og jeg ved godt, jeg er fra en tid, hvor alle spillede Half-Life-spil. Men da Half-Life-spillene kom, ikke også? Jeg nåede til der, hvor den der i starten kom op og satte sig fast på hovedet. Så stoppede jeg. Det var ikke mig. Det turde jeg ikke. Så det er meget spændt på, om det kan lade sig gøre det her for mig. Men vi prøver, ikke også? Start. New game. Movement. Blink. Helt klart blink. Fordi det kan jeg kan ikke finde ud af andet. Shift, det ved jeg ikke hvad. Continuous, helt sikkert ikke. Create, ja, jeg er klar. Ja, hallo. Jeg har gjort det. Alright. Jeg har glædet mig sygt meget til det her spil kommer ud. Også fordi alle siger, at det er sådan en game changer. Det er en game changer, ikke også? Game changers, dem elsker vi. Press circuit to start. Det tror jeg havde gjort. Okay, bare der ikke kommer nogen jumpscares. Også, jeg lige så lige holdt øje med den optager hele tiden, ikke også? Undskyld mig. 5 år før Citadel kollapsede og Eli Vance døde. Hvem er Eli Vance? Alyx Vance, 19 år. Pige! Okay. Hun er en del af modstandsbevægelsen. Og hun er en spider. Det er mig. Det er mig. Jeg har ikke nogen hænder lige nu. Det er mærkeligt. Okay. Mega klar! Og jeg frygter, det bliver sådan et, jeg bare ikke kan stoppe med at spille. Ja. ja. Okay, det kan vi godt lide. Det er meget cool. Det her, det er mega cool. What up, mans? Jeg er hænder. Hey! Okay, push to move. Okay, boom, move. Hvad er det? Det er mig. Hey, du! Chill, man. Chill. Okay. Gulvet knirker lige her. Kan vi finde et sted, hvor gulvet ikke knirker? Kunne være fedt. Kan vi finde gulvet? Okay, her. Her knirker gulvet ikke. Der kan ledningen ikke nå. Det er jo super. Okay. Okay, der er også lidt med lyden lige nu. Det er nok bare lige starten. Ja, er vi klar? Push to quick turn left. Alright. Vi gør os. Sådan den der. Ja, okay. Hvordan bevæger jeg mig? Det har jeg glemt allerede nu. Okay, så vi er en del af modstandsbevægelsen. Og Eli ringer. Lige nu, ikke også? Sådan den der. Super. Det går super. Okay, det knirker lige her. Jeg skal have fikset det gulv. Okay, det ved jeg ikke hvad. Kan jeg tage den? Yeah. Vi er klar. Det ved jeg ikke hvad. We're not made of time here, man. Yeah. Jeg glæder mig. Also, I spotted the combine moving supplies into the quarantine zone. Okay, en combine, det er sådan en høster. En majtasker. Det er en majtasker. That is art, man. It's very art. Okay, jeg føler lidt, jeg bør stå sådan her. Så kan jeg gå tættere på. Sådan. Hvordan? Gulvet knirker ikke her. Her er bedre at stå. Jeg er for tæt på det hele. Okay, roligt. Roligt. Sådan der. Okay, call ended. Kan I se det? Skal jeg ned den der mørke gang? Selvfølgelig skal jeg det. Det er klart. Press and hold to toggle game menu. Jamen, det er super! Det vil jeg helt gerne. Save. Hvordan? Okay, gulvet knirker selv. Chill. Unødvendigt. Sup, bro? Den ødelægger lidt det pæne tag. Hvem skal reparere det? Okay. Se den der! Den hedder Frederik. Hej Frederik, godt at se dig. Skal du have noget med? Ja. Her, tag noget med. Steam. Åh, vi fik en achievement for at fodre den. Okay, super. Kom herover. Det der. Det er nok meget fint det der. Jeg ved ikke helt hvad vi filmer lige nu, men det er super. Alright. Døde den lige der? Undskyld mig. Frederik, er du okay?
Den har det fint. Den har det fint. Den er mere mad. Mere mad. Sådan. Sådan. Den fik ikke mad før. Nu fik den mad. Sådan. Okay, jeg er ked af det, Frederik, men jeg har altså arbejde, jeg skal lave her. Hallo. Stop med det der. Okay, okay. Elevator. Her. Her, hvor skal vi hen? Skal vi... Vi tager ned der. Vi tager den ned. Okay, okay. Så det bliver en lidt spændende verden at udforske det her, tror jeg. Ha. Og jeg mangler lidt en gun. Jeg mangler en gun. Så, hvad så? Alex. Ja? Hvad nu? Alex, are we good? Hvad nu? They got the reactor. Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad. Go. We'll be in touch. Stay safe. Hey. Hvad så? Okay, jeg ved ikke, at det er sikkert mig, de leder efter. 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 I ved det godt, ikke også? I ved det godt. Okay. Hallo. Det er sikkert mig, de leder efter. Alex, over here. Hvad nu? What is it? Sup, bro? This doesn't seem like a routine sweep. Are you sure everything went okay? Nej. 100%. I gjorde det nok ikke. Hvor er vi henne? Civil protection. Hvorfor har du dem sådan, det ikke er civil protection? Okay, keep your head down. Stay smart. Stay. Okay, vi ses senere. Åh, kan jeg redde dem? No! Åh, jeg er ikke lukket ind. Jeg kan ikke komme derind, vel? Åh. Oh, buddy! What up? Okay, chill, man! Hello? Oh. Ja? Nej. Hvorfor har man sådan, det er mig, den leder efter? Hvis der er en dør, så er det altid den vej, man skal. Så... Det er altså en lås, der vinder det der! Hallo? Den skal videre med mig. Okay, men der er også lige meget. Hey, duer! Prøv lige at passe på mit brød, mand. Okay. Grab ladder to climb up. Åh, yes! De der andre stier, vi har spillet i... Den blev ad med køresyre af. Ah, det føles cool! Okay, hvor skal vi hen her? Lidt i tvivl. Vi skal derned, skal vi ikke? Okay, jeg er muligvis den person i hele verden, der er mest blind, ikke også? Men må det ikke, vi skal ind der? Jeg siger det bare lidt. Jeg tror, vi skal ind her. Jeg tror, vi skal ind her, mand. Ah, small spaces. I like. Whoop! Kan I lide den lyd? Okay, okay. Chill. Chill. Jeg bor her bare. Jeg har dem oppe. Okay, rolig nu. Okay, han har meget udstyr på ham der. She's clean. Det er min far. Daddy. Hvad sker der, hvis jeg tager hænderne ned? Far! Okay, jeg skulle måske ikke have sagt far. Nu ved det. Nu... God damn it. Okay. Where are you taking me? Jeg kunne også godt tænke mig at vide. Nu er vi inde i en bil. Hello? Damn it, where is my father? Hvor er min far hen? Hvad? Hvad? Hallo? Stop moving. Hvad er det der? Granat. Okay, vi går herover. De har en granat. Okay. Der skulle de nok have været hurtigere. Jeg har det fint. Jeg skal bare ud. Hallo? Ja, det tror jeg nok, mand. Okay, jeg tager den her. Okay. Hallo? Alex, you there? Ja? You've got to get moving. Okay. I've been in an accident. Ja, det har jeg. Hvordan kom ud? So technically not an accident. Er der ikke en nødgang? Nødgang? Okay, nødgang. Det vi laver selv vores egen nødgang. Det er fint. Det kan der ikke komme igennem der. Okay. Jeg kunne altså godt tænke mig lige at tage nogle af deres våben der, må jeg nok sige. Men okay. Buddy. Jeg kommer nu. Chill, hvor skal vi hen, mand? Chill! Jeg kan ikke komme derovre. Jeg kan.
Vi skal den her vej, den her vej. Rolig nu. Jeg følger efter dronen, men slap nu af. Den er sygt hurtig. Hvorfor skal du ikke gøre det der? Okay, kan du... Ja, det kunne være fedt. Bare når du har tid. Bare når du lige føler, du... Oh, det er en lampe. Bare når du har tid, så er det fint. Jeg burde virkelig lytte efter til, hvad de siger. Det kan jeg ikke lytte efter. Jeg træffer med bare nede på spillet. Okay, let's go. Like this. Aww. Jeg er her nu. Hvad så? What up, bro? Okay, den er nok sur, den der. Hallo? Ah! Min drone! Det kan jeg godt se. Nej, den er væk. Dronen er væk. Ja. Så er vi så her. Ah, se. Se der. Vi skal finde de røde. Okay. Så er der guns herinde, ikke? Så er der... Det er ikke guns. Er der... Altid tryk. Nej, den er død. Jeg er ked af det, men slap nu af den drone, mand. Vi kan bygge en ny. Okay, det her sted er meget cool. Hvad så? Russell, they've got Dad. I know. Det her sted er mega cool. They're gonna find out what he knows and then. Russell's. Oh God. But the good news is we've got something they don't. Which is? Mig. My plan to get him back. Nå, jeg troede, det var mig, de havde. Now, pretty soon they're gonna realize that your dad is not gonna talk, and when that happens, he's off to have. Jeg har heller ikke tænkt mig at snakke. Russell. Potentially, maybe not. I mean, they could just drill into. Har du noget peace? Oh, yeah, still your dad. Right. Well, what they will do is take him by train from here. Ah. Ja, undskyld mig, jeg ødelægger lige det hele. Åh, skal jeg kigge på det der? Okay. Okay, vi lader os bare, om vi er interesseret. Det kan jeg godt se. Ja. Not necessarily. Ja. Jeg gjorde det. Okay, hvad er du mere her fra mig? Yeah, just grab anything. Hvad for noget? Hvad skal jeg? Okay, det var fordi, jeg ødelagde alt det der. Okay, det skulle jeg gjort. Okay, så den her kaffekop, det er mig. Okay, that's you. Ja. I thought you said well, one of us, me, will have to stay here. Det er derfor, man bare skal ødelægge alt, vel? Det er ikke et Lego-spil, det her. Both trains intersect here. Okay. Det er en god idé. Your train, get there before his train, and hack into the controls. Det er en super god idé. Me take over the system. Train comes to a halt. You deal with the combine situation. Vi laver et togrøveri. Det er en super god idé. That's good. Where's the train I'm taking? Out the back, through the yard. It's decommissioned, but I think I can hack into its controls. Det er det der tog der. Skal jeg køre det? Get yourself a pair of Russells on the way out. Ben Russell. Russells? The gloves, Alex. You know, the gravity gloves. Gravity gloves. You can calibrate them out by the shed. Okay, nu siger det bare lige godt. Gravity gloves. Det vil vi gerne have. Yes! What is this? I'm with you every step of the way. Oh! Hvad gør de her? Kan jeg skyde? Ja. Basman? Kan... Nå, du er allerede ligeglad nu. Okay, fint nok. Okay, så det vi skal nu er, vi skal hen. Alright, you know how this goes. Nej, ikke rigtigt. Aim at something with your hand open. Okay, det vil jeg gerne. Prøv at se, okay, så det vi skal. Aim at something with your hand open. Find something to target with the Russells. Jeg gjorde det. Jeg gør det. Jeg føler, jeg gør det. Excellent. Ah, sådan er det. Det gjorde jeg. Jeg gjorde det spil. Kiai. Yep, you tethered. Now close your hand. You've got it. Just a little flick of the wrist. Okay. Ah, jeg tager den der. Okay. Flip hand back. Catch it. Catch it. Okay, jeg styrer på det nu. Prøv at se her. Now catch it. Der er tæt på. Vi gør det nu. Boom. Yep. Så er det der. Try again. Registered. Now flick your wrist. Okay, jeg gør det nu, mand. Try catching it. Just like that. One more time. Okay. You're on it. Oi. Perfect. We're done. Oh, wait. I almost forgot. Alex, up here. You got to
gonna need a gun. Don't yeah, man. It's unloaded. Oh. It's unloaded now. What the crap, man? Oh, almost forgot. Guns need ammo. Tak for det, tippet. Yeah, yeah. Press button og slide to. Hvad gør vi? Well, press. Ah, det giver mening. Det giver mening. Den kan jeg godt lide. Okay, den kan jeg godt lide. Hvor gør jeg den nu? Okay, det gør vi lidt værd med det der. Sådan. Men det er bare, hvor gør jeg den? Ah, kan I se det? Okay, what is this? Okay, så der kan være stuff rundt omkring. Står ammo and backpack by releasing over his shoulder. Ah, okay. Hvordan gør man den her? Skal jeg bare have den for evigt heller? Det her er også meget cool, hva'? Hello? Alright, here we go. Okay, så han kører toget. Jeg skal ikke gøre noget. Jeg skal bare være her. Okay, vi er klar. Jeg er klar. Jeg siger bare, lige så snart den der kommer... jeg vender den helt forkert. Lige så snart den der kommer, som sætter sig fast på mit hoved, ikke? Så stopper vi. Så siger vi bare det. Det er der, vi når til. Okay, jeg er klar. Hello, Alex. We might have a problem. Probably nothing to worry about, but... Men? Did the train stop? Ja. It stopped, didn't it? Det stoppede, mand. What happened? It's jammed. When the Combine shut down the quarantine zone, they must have tightened security. God dang it. Yeah, you're nowhere near Fairview Junction. You're just outside the QZ. Okay, and fit. This is as far as we get by train. No, okay. Good. I'll see if I can get you in some other way. Hello? Nu har jeg på fornemmelsen, at vi kommer hurtigt i problemer her. Kan vi lige øve os lidt her? Yeah! Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge det til nu, men det bliver fedt. Hvad er der galt med ham der? Buddy! Zombie! Vent. Er der zombie? Okay. Okay, så der er så zombie, ikke også? Det var ikke helt klar, men okay. Okay, kan jeg komme derned? Der. Tror ham der er død? Hold nu. What is this? Så kan jeg gøre sådan her. Would you look at that? Resin. Hvad er det? And if there's resin around here, there should be a combine fabricator. Keep an eye out. We might be able to upgrade your firepower. Okay, jeg er meget glad for, at jeg ikke behøver at gå tæt på dem. Kan I se det der? Hero Keen. Okay, så vi gør sådan her. Jeg ved ikke, om den der tynde der er super smart. Den ruller ned og larmer og vækker det hele dernede. Men det gjorde den, ikke også? Okay, så den der stykker den der. What is this? Også noget, der er stykker. Så hvad gør vi her? Hallo? Juhu! I think I can reroute this with my multi-tool. Har jeg et multi-tool? It's a tool with multiple functions. Ja, det kan jeg sige dig selv. Multitool. Hvordan gør jeg det? Hold to switch to multitool. Okay, det er... I see. Okay. Sådan den der. Gjorde det? Hvorfor føler jeg, at vi ikke gjorde det? Det er... Okay, ja. Okay, så går vi lige til derfor her. Så går den videre der. Jeg ser det. Okay, der står stikkontakt der, det er super. Hvad så her? Klik multitool. Alex, that thing's incredible. Ah, cool, jeg ved nu. Okay. Something that really sells it. Who am I gonna sell it to? Kan I se det der? Okay, sådan. Well, I know things, I know stuff. Ooh, health station, yeah. Hvordan fik jeg den? Use handle to open health station. Ja. Så får jeg alt dens liv. Det var et levende væsen. What the crap? Den var jo liv. Jeg vendte den helt forkert vej. Okay, det er lige meget. Nu vender vi rigtig vej. Sådan. Jeg føler lidt, at efter vi fandt ud af, at der var zombier, så har det ikke helt været det samme.
Kan jeg se det der? Okay, jeg kan love for, at jeg har den her pistol fremme hele tiden. Man ved aldrig, hvornår man får brug for en gun. Siger bare lige. Okay, rull nu. Ah, sådan der. Den her vej. Okay, er der nogen, der har set mere ammo? Fordi jeg er lidt i tvivl om, hvor meget ammo vi har. Men uanset hvad, så kan jeg love for, at det ikke kommer til at være nok. Oh, careful of that barnacle, Alex. Hvad for en barnacle? Okay. Dem skal man ikke røre, dem der. Hvis du går ind i dem der, så bliver du suget op. Og så dør du. Så meget kan jeg huske. Ja, okay. Hey, nej! Hvor irriterende. Det var faktisk min, den der, jeg havde den med hjemmefra. Tag, spis den der. Spis den der. Er du mæt nu? Ja. Dang it, mand. Okay, okay. Hold nu. Hold nu. Skal den der? Okay, fedt. Sådan. Okay, vi styrer på det. Vi styrer på det. Ja, jeg har set den. Den er lige der. Den bider den der. This is not good. Okay, rull nu. Lad os se, vi kan gå herhen. Vi kan have den der. Det er. Han har også et eller andet. Han har en pistol, ham der her, ikke? Nå. Okay, så det var super. Press to eject magazine. Hvordan tager jeg så et nyt? Det er. Kører den frem. Okay. Jamen, det er super. Det er super. Og se, jeg trykker den. Okay, den er død. Okay. Det var super jo. Nu kan jeg godt gå derop så, ikke? Sådan. Okay. Det var så super, vi gik herop, ikke også? Det kan vi bruge til rigtig meget. Det er for alt det hele værd. Det man gør, ikke også? At du tager. Jeg har tænkt mig at tage den her. Kan vi ikke det? Rulle nu. Okay. Sådan. Yeah. Der er ikke det, vi ikke kan, man. Okay, pistolen frem igen. Okay, vi har 10 skud i magasinet og 20 i alt. Okay, det kommer ikke til at være nok. Nu siger det bare lige, det kommer ikke til at være nok. Hvad for mig vender vi? Vender forkert vej igen? Goddammit. Sådan. Den er mig. This is the way. Der ser lukket ud. Nu siger det bare lige. Prøv at se der med. Der kan være en mulig stof af, måske. Yeah. Kan jeg bare tage dem sådan ind? Jeg bare tager dem sådan ind. Okay. Hallo. Okay. Rulle nu. Vi har styr på det, ikke også? Det er. Hallo. Sådan der. Okay, vi har styr på det nu. Okay. Så vi kan komme herop. Der er et eller andet herovre, måske. Der tager jeg så fejl. Det tror jeg med mig også. Okay, jeg skal have den her frem, det er helt sikkert. Det lyder som en rigtig god idé. Do not enter. Det lyder som et sted, vi skal ind. Okay, hvor mange tror, den der vågner op og begynder at gribe efter mig lige om lidt? Er vi sikre på, at den er død, den der? Nu siger det bare, jeg så et eller andet derop. Nej. Kan I se det her? Hvis du lige. Okay, det er fint. Mere ammo. Yeah. Jeg skulle lige til at sige, det er helt sygt det her. Sådan der. Mere. Okay. Hello. Anybody? Okay, lad os lige tjekke rundt omkring sådan. Ingen om, hvad du er for en. Der er noget health der. Vi skal nok bruge noget health egentlig. Please don't, jeg var lige ved noget. Okay. Sådan der. Fordi vi har ikke. Se, vi har mistet et hjerte. Se, okay, rull nu. Vi har mistet et hjerte. Der er den der. Måtte den lige lade livet, den der. Det er fint nok. That's the control panel. Ja, det er super. Hold to switch to multitool. Det er. Så skal vi bare finde sted dernede. Yeah. Multitool er det fedeste. Okay, den er så rimelig udlagt, eller? Sådan den der. Hvad skal det der gøre godt for?
Hvad? Okay, rulle nu. Rulle nu. Rulle nu. Okay. Lidt i tvivl, om den gør noget. Okay. Det her gør noget. We did it wrong. Okay, jeg ser det nu. Prøv at se. Først vi gør det der. Så kommer den der. Det er fint. Så gør vi det, at vi stiller os lige, så vi bedre kan se den. For vi skal ind her. Og så skal vi bevæge den hele vejen herover til. Kan I se det der? Kan I se det der? We did it. Vi løs... You know, lige præcis, mand. Vi løser gået. Okay. I don't know anything about the quarantine zone. Well, actually, the word quarantine comes from the Italian quarantagione. Quarantagione. The period that all ships were required to be isolated before the crew could go ashore during the Black Death. Oh. Yeah. Cool. Yeah, mega cool. Yeah. Yeah. Så har vi gjort det der. Så jeg kan vide, hvad man trykker på alt muligt her, mand. Hvad griner du af, mand? Jeg vil gøre mit bedste. Det var mig selv under ham. Prøv at grine igen. Grin mig igen. Nå. Ja. Vil du noget med mig? Okay, vent lidt. Man kan dreje på dem her. Prøv at se det der. Prøv at se det der, mander. Har han gjort det? Har vi lige lukket porten op til Zombieland? Det tror jeg nok, vi har. Ikke sikker på, at det var en god idé, men... Her står vi altså. Hvordan kommer det ned? Okay, det finder vi ud af, Rulle nu. Rulle nu. Okay, we still got time. They've already killed them. And you don't need to move the corpse. You just bury it. Okay. Okay. Så det her, det er Zombieland. Wow. Okay. Ikke sikker på, det er en super idé at åbne herind til. Men min far er selvfølgelig vigtigere end alle andre mennesker i hele verden. Det er klart. Jeg vil hellere lukke alle zombierne ud, end ikke redde min far. Det er der, vi står lige nu, ikke også? Det er der, vi er. Det er det, vi gør lige nu. Lukker alle zombierne ud, fordi jeg vil redde min far. Det er fint nok. Selvfølgelig åbner den ud, det er klart. Okay, nu tager vi altså lige den her frem. Loading! Sådan der. Okay, fedt. Sådan der. Hvad er det der? Hey, Russell. What is this? God knows what. Is this medicine? Huh? Does it have a skull and crossbones on it? Nej. I don't see one. Probably medicine, then. Okay, fedt. Hvad kan vi gøre med den? Okay. Store items in wrist pocket. Cool! Sådan der! Og hvad er resin så helt præcist? Det har vi ikke fundet ud af endnu. Jeg har spillet computerspil før, ikke også? Do you hear that? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Nu er det ved at være tid til, at vi slutter serien. Eller, også serien. Hey buddy. Yeah, buddy. That's the way we gotta go. No shortcut? Yeah, that is the shortcut. Okay, men det er super. Kan vi ikke bare gøre sådan her? Prøv at. Lukker vi den ikke bare ind, og så bliver den spist af den der? Hæ? Computer gamer lige her. Hæ? Kan I se det? Okay. Vi er ude. Det er noget, jeg ikke at æde mig. Kan I se det? Vi synes, det er spil. Jeg siger det bare. Hvad er resin? Det mangler lidt at forklare, vil jeg sige. Det er sikkert sådan en ting, hvis man spiller... Nej! Så det er sikkert sådan en ting, hvis man har spillet Counter-Strike eller Half-Life før, så ved man præcis, hvad det er. I don't know, mains. Okay, hvordan var det? Der. Okay. Okay, hvor blev den af? Hallo? Okay, der er der, man. Hallo? Only stores full magazines. Hvad så med de bønner? Nå. Dem har muligvis mistet. Okay, så du er der.
Der kan vi godt komme forbi. Det har en hånd der. Det er jo lidt... Nå, okay. Vi gør det nu. Okay. Okay, det er super der. Det her er super. Jeg føler lidt, at... Hvordan er... Kan vi... Hvordan er... Nej. Prøv at se. Kan vi gøre sådan noget? Prøv at se. Kan jeg se det der? Yeah! Åh, mistede jeg lige det? Kan du tage dem begge to? Kunne være fint. Åh, den ene er også fint. Jeg tror, den tog dem begge to! Morty Care! Sådan den der. Det er også fint nok. Så er der bare monster, ikke også? Hov, buddy. Buddy. Hva? Okay, der vil jeg så sige, der kunne det være fedt at vide, hvordan jeg dræbte de her, fordi... Skal den bare have nok skud, eller? Er den død, den der? Jeg lover dig for, at den har bare været død. Yep, det samme gælder dig. Fordi det her kommer videre med til at bruge meget armor på, det kan jeg godt love dig for, mand. Alt fint. Mino like it. Kan vi selvfølgelig godt. Ja. Du har bare været død. Okay. Okay. Det er fint nok, det er fint nok. Jeg siger bare, at vi kommer til at skulle bruge meget ammo på det her, ikke også? Buddy, buddy? Er du friendly? Alex, I think that's a combine fabricator. Det er super. Put something in it. I want to see how this thing works. Got it. Okay. No, but it should fix up that pistol nicely. Good thing too, I gave you one of my... Hvad gør du så? Hey, Russell. Okay. Well, you know, in case it doesn't make it back. Okay, okay. Tell you what, Russell. Så det vi gør her... I owe you a gun. You owe me a gun anyway. That wasn't a gift. That's my gun. Hvad skal den altså? Hvad er den? Hvad er det der? Har vi gjort det? Jeg føler lidt, jeg har gjort det i hvert fald. Det var bare at sige. Woo! Jeg burde prøve at kaste noget på de der dyr der, ikke? Hvad så? Vi kan sætte vores pistoler ind. Free upgrade. Free upgrade time. I don't have enough resin for any of this stuff. Okay. Oh, well, you know what they say about resin, Alex. Så kan vi opgradere det alt muligt. No, what do they say about resin? Okay, så det er det, vi bruger resin til. It sees. For more resin. Okay. Giv mig den der. Yeah, that's the one. Look for more resin. I'm doing it. Okay, så vi kunne godt bruge lidt mere liv. It's not working. Fedt, det er super. Here, look. It needs power. Hvordan klarer vi den? Hvor får vi power fra? Men kan vi tage den der? Prepare health injector. Ja, skal vi prøve? Nu prøver vi lige. Gjorde den det? Okay. Jeg ved ikke, hvordan den der fungerer. Lad os lige meget. Okay, så det vi gør først er... Ham der, ikke også? Han er død. Han er så en ven. Det er... Jeg ved ikke helt, hvad det der skal gøre godt for, men... Det er meget fedt, ikke? Buddy. Åh, det blev sur. 2, 3, 4 skud. Okay, 4 skud. Klop. Så ved vi det, ikke også? Fordi så vil vi gøre sådan noget der. Prøv at se. Er I klar? 1, 2. Okay. 3, 4 skud. Yeah! Så har vi så ikke flere skud tilbage. Okay, rolig nu. Der, okay. Kom her. Hvor skal du hen? Dammit. Okay, rulle nu. Der er kun 3 skud den her, ikke? Så vi kommer til at skulle genlade uanset hvad. Ikke noget problem.
Ja, du er sur. 2. 3. Yeah, we did it. We did it. Så langt, så godt. Hey, buddy, buddy. Så går jeg lige herover. Så bare chiller der, men. Yeah. Hero of the North. Okay, okay. Hvad er det, der hammer sådan? Huh? Sådan den der. Prøv at stå stille, mand. Oh. Du er død, du er død, du er død, ikke også? Okay, den er død, den er død. Okay, nogen kan se noget ammo nogle steder. Because I need it bad. Okay, det er meget fint, der ligger ammo alle steder i det mindste. Okay, du er rimelig sur. Hold op. Sådan, mand. Thank you. Er den der, jeg lige har? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Okay, okay. Jeg er fint nok. Ah, frisk luft. Hvad gør vi den? Det er dem, jeg ikke kan lide. Det er dem, vi hader overalt på jorden. Også fordi de er fuldstændig umulige at ramme. Hvor lød den af? Crap! Gik den derop? Den gik derop, gjorde den ikke? Det ved jeg da ikke. Den er sikkert herinde, mand. Ja, tak, mand. Okay, det er nok den eneste, der var der, tror jeg ikke. Der er nok ikke flere nu. Den er særlig. Der er nok ikke flere nu, vel? Hallo? Hallo? Det kan vi ikke lide. Det kan vi ikke lide der. Det her kan vi ikke lide. We don't like. At all. Loading screen. We saved. Saved by the loading screen. Oh my god. Okay. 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 Jeg tror, vi benytter os af lejligheden her. Jeg står med ryggen til det hele. Til at stoppe den her video. Skal vi ikke gøre det? Oh my god. Okay. Okay. Jeg tror, vi optog en time eller sådan noget. En lille time. Og det var virkelig, virkelig fedt. Nu begynder jeg at blive en lille smule creepy. Og vi er helt klart nået til der, hvor det i det gamle Half-Life, det var også der, hvor jeg sagde, nope, jeg kan ikke mere. Der fik mig sådan en koben, og så angreb de bare dem der. Men jeg har lyst til at vide mere. Så hvis I godt kunne tænke jer, at vi fortsætter, så må jeg lige vise det nedenunder. Men uanset hvad, ikke også? Det her er noget af det fedeste, jeg har prøvet i VR på noget tidspunkt. Det virker som et fuldt spil. Noget, vi har lidt har manglet i VR-verdenen. Sådan et rigtigt, et fuldt spil. Fordi mange af de spil, der er, det er sådan nogle, enten nogle gimmicks, eller også så er det sådan nogle lidt komiske, sjove spil, som du får lidt tid til at gå med, eller som du hurtigt er igennem. Det her føles ikke sådan. Det her føles rigtigt. Jeg har lyst til at spille mere. I don't know. Okay, okay. Mekanikken føles fed. Jeg plejer at blive sygt køresyg, når jeg spiller VR-spil. Overhovedet ikke her. Det er også derfor, vi bruger den her blink. For den ved jeg, at jeg muligvis godt kan, hvor de andre, dem hvor man bevæger sig med joystick og sådan noget, I kan slet ikke. Det kan jeg slet ikke. Men jeg vil også sige, at shortsene hjælper rigtig, rigtig meget. Fordi som I kan se, så er det rimelig, det er svedigt. Det er svedigt at spille VR, ikke også? Men shortsene hjælper rigtig, rigtig meget. Så dem fortsætter vi. Men uanset hvad, hvis du kan lide videoen, ikke? Så vis det lige ved at trykke på like-knappen, så bliver jeg så glad. Og en kommentar nedenunder, det kunne også bare være mega fedt. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses.